Jeg gik ned på stranden i weekenden, og når jeg gør det, eller alle gange jeg gør det, så hører jeg tit en lydbog for at lade mig inspirere af andres personlige anekdoter eller livsfilosofier. Og jeg hørte sådan en mandestemme, der sagde, "Stop rehearsing your limitations." Og jeg begyndte nærmest sådan helt spontant at grine, fordi jeg tænkte, ja, det er da utroligt så gode vi er til at gentage de begrænsende overbevisninger, vi har om os selv, alt det vi ikke kan eller kan finde ud af, eller det vi ikke tør gå i gang med. Men der er også bare det i det, at vi fastholder os selv i fortiden, og jeg lytter til mange historier, hvor de definerer sig selv ud fra fortidens oplevelser. Det kan være, at de er blevet gjort forkert i deres familie, eller på arbejdspladsen, eller på uddannelsesinstitutionen. Og mit bedste svar er altid, at besværlige mennesker er mennesker med besvær. Så lad nu være med at tage alle dine oplevelser personlige. Giv slip på dem og kom videre. Det er enormt vigtigt at være i nutiden, og så skabe planer for fremtiden. Og så sige, ja, jeg har oplevet det, men det definerer mig ikke. Jeg er ikke en definition af de ting, jeg har gjort indtil nu. Så det kan også være sådan noget som, det kan være din alder definerer dig lige nu, det kan være din bopæl definerer dig lige nu, det kan være din uddannelsesniveau definerer dig lige nu. Men det er jo kun lige nu. Du kan altid tage en ny beslutning, skabe noget nyt, gøre noget andet, lev hver dag, indtil at der ikke er flere åndedrag tilbage. Så giv nu slip på de der begrænsninger og stop rehearsing your limitations.